Det, man især kan blive ramt af i et hjernerystelsesforløb, kan være den at holde ud, at man er i den her enorme usikkerhed omkring, hvor lang tid var det her ved. Den er enormt svær at være i, og kan være rigtig svær at få svar på, eller sådan få afklaring på. Så den er ligesom en gennemgående følelse igennem de fleste hjernerystelsesforløb. Jeg har selv været ramt af en langvarig hjernerystelse, og stået i den situation, hvor det var mega hårdt, og mærkede det her med, hvordan det også kan påvirke vores humør, og kan påvirke, hvordan vores hverdag føles at være i. Når man er ramt af hjernerystelse, og måske også ramt lidt på den personlige front, kan man godt være lidt i tvivl om, hvem man skal henvende sig til. Der er rigtig mange forskellige typer af behandlinger på en hjernerystelse. Og man kan sige, at en psykolog kan jo heller ikke hjælpe med noget af det fysiske, men en psykolog kan hjælpe med alle de mentale udfordringer, der kan være. De svære følelser, den øgede grad af bekymring, ensomheden, måske også relationerne til de pårørende, der kan blive en lille smule udfordret, når man ikke helt er sig selv, eller når man er presset af en hjernerystelse.